Hej, Poolvikingen her. Så bliver det endelig forår, og vi skal til jer i gang. Swimmingfonden har i år bedt mig om at prøve at opstarte min pool med udelukkende deres produkter. De har jo simpelthen hele serien i forhold til, hvad der skal bruges, når man starter op. Men inden vi lige kigger på produkterne, så kan I godt se, at vi skal lige have åbnet for poolen først og se, hvordan den ser ud. Og så skal I huske, at sidste år, da jeg åbnede min pool, der så den sådan her ud. Så må vi lige kigge på det. Hold da op. Den ser godt nok ren ud. Jeg er spændt, når jeg lige får det hele af. Ja, der ligger lidt små rester fra nogle blade og nogle ting, der er kommet ind under coveret. Men generelt ser det rigtig fornuftigt ud. Og så har jeg lige nogle af de her pletter rundt omkring, der har sat sig, som jeg så selvfølgelig skal have skubbet af. Men lad os kigge på udstyret, og så kan vi se at komme i gang. Når man skal starte sin pool op, så skal man selvfølgelig bruge nogle vandplejemidler til poolen. Og der er det her startsæt, hvor alle de gode sager de i, der skal bruges til opstarten. Og så skal man selvfølgelig bruge nogle klortabletter efterfølgende til almindelig vedligeholdelse. Så skal jeg komme nogle filterkugler i mit filter. Der er et termokoffer til at holde på varmen, når jeg får tændt min varmepumpe. Men hvad vigtigt er lige nu her, det er så, at jamen, der er de her skimmernet, der er en til overfladen, så er der en til at tage det der nede i bunden. Så skal jeg selvfølgelig bruge en børste til at skrubbe med, og en lang teleskopstang, sådan at jeg ikke får ondt i ryggen, når jeg skal stå og skrubbe, kan man sige. Inden tilkoblingen af hele systemet, så er der lige et par ting, jeg synes lige, I skal gøre først. I skal simpelthen få teflon tape, altså det her, viklet om der, hvor slangerne de skal monteres. Og så skal I selvfølgelig lige have de antal spændbånd, I skal bruge for at lukke det, sådan det holder tæt. Og det gælder det samme, hvis I har et bypass-system, altså sådan ned til en varmekilde. Og så i forhold til filteret, så går lige tingene igennem. Blandt andet hernede med bundproppen, der sidder der en gummiring hernede. Tjek lige, om den har det godt, ellers så skal den jo skiftes. Det samme kan man sige heroppe. I kan se, der sidder også en gummiring. Så lige tjek de der ting, inden I kommer for godt i gang. For er der noget af det, der ikke er som det skal være, jamen så skal I jo til at mere eller mindre starte forfra. Og hvor angår vandpumpen, der sidder der jo altså også gummiringen, for eksempel her. Så igen, få det tjekket ligesom med filteret. Og når vi nu er ved vandpumpen, så er der altså nogen, som har udfordringer med, at den her den ikke vil starte, når det er, som man starter op efter en vinterperiode. Og det kan være på grund af kalk, og der vil jeg lige vise hurtigt, hvordan man kan løse det problem. Så er det tid til at fylde filterkuglerne i. I de sidste 2 sæsoner, der har jeg jo så brugt filterkugler, og det fortsætter jeg jo så også med i år. Jeg synes, de er meget nemme og dejlige at håndtere, og hvis det er sådan, de skal vaskes, jamen, så gør man det bare med 30 grader i vaskemaskinen, og så er de sådan set klar igen. Og sidste efterår, jamen der afmonterede jeg sådan set ikke mine slanger. Der lod ind i studserne blive her, og så egentlig bare pillet gummiet af. Så jeg skal egentlig bare have koblet, kan man sige, den her sammen med den her, og så den her gummiring, som der nu skal lukke her. Jeg kan se, jeg har sat den her sorte gummiring på, som skal stoppe for, at vandet løber ud. Og så er det bare at koble den til her.
Så er systemet koblet til, og så skal jeg have fyldt vand i det, der mangler i poolen. Og husk nu, når I begynder at få vand til at løbe ned igennem jeres system, og få tjekket alle jeres samlinger, altså ved filter, ved vandpumpe, ved bypass-systemet og ved jeres varmepumpe, så der ikke er nogen utætheder. Så stopper I, og så retter I lige til, hvis der er noget i hvert fald. Er vi ved at den pool? Er vi det? Ja, det var godt. Lige specifikt sådan en børste her, den er uundværlig, når det er sådan, I skal til at gøre rent. Den kan tage bunden, den kan tage siderne, den kan tage langs kanten, og den kan komme omkring din poolstige eller eventuelt din skimmer. Så er vandet blevet renset, og det er tid til at prøve at teste vandet. Og i den her startpakke, der nu sammen med vandplejeprodukterne, der er de her teststrips, og dem vil jeg så også benytte. Så nu skal der bruges pH+. Jeg skal selvfølgelig lige have åbnet her. Så nu, der tager jeg selvfølgelig min spand og hælder noget vand i. Sådan der. Og så doserer jeg selvfølgelig, så det passer i forhold til det, jeg skal bruge. Ned i spanden. Og så skal vi selvfølgelig bruge skeen til at røre rundt. Og husk, når I skal til at hælde i, så skal jeres pumpesystem altså køre. Så er der gået et par timer, og jeg har det igen testet mit vand, og nu ser pH-værdien rigtig fornuftig ud. Den ligger på 7,1. Så nu skal jeg til at have givet klorstarter, altså granulaten. Poolen skal chokkes med klor, for der er ingenting i. Så er jeg færdig med at gøre poolen ren, og det betyder nu, at nu skal jeg jo så til at bruge de her klortabs. Og det her, det er jo så langtidsvirkende klor, så de bliver ikke opløst på samme måde som granulaten. Det går flere dage, før de bliver opløst. For mit vedkommende, der har jeg jo en skimmer, så derfor der kommer jeg så de her tabs i skimmerkurven. Hvis man ikke har en skimmerkurv, så kan man også gå hen og få en dispenser i stedet for, som man så simpelthen skruer op her. Og så kommer man pillen her i og lukker igen, og så simpelthen lægger den ud i vandet. Så har jeg fået styr på pH'en, og jeg har fået styr på min klor, og det der så skal ske nu, det er, at jeg vil komme det her klarpool i, og det forebygger altså, at der kommer belægninger på siden og på bunden af jeres pool. Så er det tid til at komme sommercoveret på, og der er jo selvfølgelig flere fordele ved at bruge sådan et sommercover her. Jamen altså, man kan jo sige, at det holder selvfølgelig på varmen, og det vil sige, jamen solen varmer poolen op og holder jo så, kan man sige, temperaturen bedre, når der kommer sådan et cover på. Men har man en varmekilde, altså eksempelvis en varmepumpe, ligesom jeg har, jamen så hjælper det her altså også betragteligt. Det man skal huske på er 80% af det varmetab, der er, det kommer altså fra toppen af en pool. Så sådan en ting her er altså en rigtig god idé. Derudover, jamen, så forebygger det også, kan man sige, i forhold til skidt og blade, når det er sådan, at man kommer det her på. Det kommer jo sådan lidt til at ligge deroppe, i stedet for nede på bunden, så er det lidt lettere at fjerne. Hvis den her video den ikke er nok, jamen så skulle jeg hilse at sige fra Swim & Fun, I kan gå ind på deres hjemmeside, hvor de har en FAQ sådan med de mest gængse spørgsmål og svar. Og hvis det ikke er nok, så kan I ringe til dem i kundeservice. Og så lige en sidste ting.
Hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind på min kanal bagefter og abonner på den. Ellers så kommer jeg og tisser i din pool. Vi ses.